Pauline. I dag har vores journalister været ude og kigge på, hvad der foregår på nogle af de mange værksteder. I går var der en hård kamp om Bella Sunds byvåben. Vi har været ude og snakke med dem. Nummer 4 med 5 stemmer af dem, der kom ind. Så det bliver byens byvåben. Det hælder vi udenfor. Så har vi spist. Og tak til dem. Det endte dog med, at Enhedslisten vandt valget. Og et stort tillykke til dem. Tidligere i dag havde vi besøg af Enhedslisten og Dansk Folkeparti. Er vi i gang? Nu. Velkommen til debatten mellem Tobias Aagaard fra Dansk Folkeparti og Hanne fra Enhedslisten. Tobias, indvandring, vi har valgt indvandring her til debatten i dag. Hvad mener I om det? Vi har det rigtig godt med indvandring. Altså det er klart, jo, vi har det rigtig fint med indvandring. Hvad har Enhedslisten der? Hvordan har I det? Vi har det godt med den. Hvorfor skulle vi have noget galt med den? Men hvorfor? Altså, er der noget specielt godt med den? Nej, men altså det er klart, at Danmark er jo et land, hvor det er taget. Men det er jo også vigtigt, at der skal kunne komme indvandrere ind. Og det er rigtig vigtigt, så vi kan få bragt flere kulturer sammen i Danmark. Det er der ingen tvivl om. Det er meget vigtigt. Du modsiger din egen gruppe på det. Helt præcis, så det er, de er meget, de havde rigtig meget indvandrere, ikke på den måde. Det er ikke rigtigt. Jamen, de havde ikke, men de har haft mange fordomme om os, eller om indvandrere, og de har alt muligt shit, du ved. Men du er meget uenig med den, og Hvorfor mener du, at du er fordi han siger ikke, at der skal være plads til indvandrere, og man skal have forskellige kulturer. Men det er rent nationalt. Så du mener, at han ikke burde være fra Dansk Folkeparti? Og det var alt for nu, og vi glæder os til at stemme på dem til valget. I Bella Sund-galleriet er de i gang med at lave sund og usund kunst. De laver skulpturer og collager af sportsmænd af frugt. Nu er vi kommet hen foran Galleri Sund, og jeg har fået lov til at interviewe Jeppe. Og Jeppe, hvad er I i gang med at lave derinde? Man kan for eksempel lave sådan noget, nogle billeder, fordi så kan man så tager man først sådan et billede, og så kan man farve dem, og så kan man sætte sådan nogle tapeter på det, man har tegnet, så klipper man det ud. Så sætter man det på sådan. Farvel, og tak fordi vi måtte interviewe dig. Vi har haft et hold hen og besøg biografen. De har interviewet Nikolaj. Ja, jeg står foran biografen, og jeg har fået lov til at interviewe Nikolaj. Og Nikolaj, hvad har I lært indtil videre? Vi har ikke lært noget, vi har bare set en film. Og hvad handlede den film om? Den handlede om, at der var nogen, der var uvenner, og så blev de venner igen. Okay. Og hvad håber du på at få ud af den her uge, hvor du skal være inde i biografen? Popcorn. Synes du har det været sjovt at være derinde indtil videre? Jeg ved godt, I ikke har. Ja, det vil sige. Og igen. Farvel, og tak fordi du ville have den tid til at snakke med os. Han fortæller, at de har set film og bagefter har anmeldt dem. De har også lavet forskellige film. De laver reklamefilm lige nu, der skal vises kl. 9:30. I går før frokost forsvandt lille Elias skoletæske. Vi sagde et hold. Hvornår så du sidst en skræktaske? Jeg synes, jeg tog den her med op, men jeg tror, den ligger i klassen. Okay. Holdet spurgte alle på deres vej, og til sidst fandt de den heldigvis op. Den var inde på kontoret. De havde fundet den. Der var ikke nogen, der havde taget den i morges. Men det var godt. Det var jo godt, at Elias fik sin madpakke før frokost. Og videre til noget helt andet. I denne uge har Madtærten tilbud på lækre tærter.
der alle kun koster 5 kroner. Heri er der blandt andet porto. Der har vi mange gode tilbud. Det bliver rigtig billigt, tralali, tralalum. For eksempel har vi mange gode tærter, og de koster kun 5 kroner. Ja, du hørte rigtigt, kun 5 kroner. Mad, tærter, steg. Vi sælger tærter til dig. Det lyder lækkert. I Danmark bliver vejret tørt med nogen eller en del sol og let til frisk vind omkring øst. Temperaturer mellem 0 og 3 graders frost. I aften og i nat mest tørt og ret klart. Temperaturer ned mellem 1 og 6 graders frost. Og hvis I skal ud og køre på Sjællands veje, så er det en god idé, hvis I husker vinterdækkene, for der kan være glat. I Bellahsom vil der være mellem 2 og 3 graders frost med sol og let frisk nordøstlig vind, så husk overtøjet.